15. Og her Mickey Dennis, topscorer i basketligaens historie. Burton. Lidt hurtige bevægelser, lækkert fodarbejde af Joe Burton, spinner rundt. Patrick Grano er også rigtig god nede på blokken, når han får bolden. Og en god aflevering. Mads Rasmussen ind til Hillary Haley. Skudfinte. Og så lidt satset aflevering. Tæt på at miste den. Oh yeah. Og så er det Kofod. Og så falder de over hinanden her i Aalborg. Og jeg kan ikke sige noget om indsatsen. De kæmper i hvert fald. Den her gang et and one-spil. Det de ikke fik i det sidste angreb. Hånd på. Niels Koch spinner. De er 4-2. 4-3 nu. Kofod. To point. Rigtig, rigtig fin fast break her fra vikingerne. Burton lige baseret 2-1 på angrebsrebounden. Vincent. 3 point. Michael Vincent. Mickey Dennis. 3 point. 3 op og 3 ned. 3 minutter igen af første periode. Mickey Dennis. 2 point. Sisu foran med 21-19. Haley, 2 point. Og Haley, han er meget vigtig for Aalborg lige nu, fordi de har både Burton og Haywood ude. Eller tvingspillerne. August Haas til kurven. Lasse Christiansen til Burton. 4 sekunder på skuduret. Niels Koch. Og han swisher på signalet. 2 point lige i hovedet på Mickey Dennis. Ej, det var en god serie. Lasse Christiansen, endnu en træer, hans anden back-to-back. Jeg synes, jeg er ikke uenig. Nej, jeg er heller ikke uenig. Altså, han har gjort det godt, de har spillet godt, det her Aalborg-hold. Han har også haft to af de absolut bedste amerikanere, for eksempel med Joe Burton. Så siger man, at han er stor og stærk, men man skal altså være god til at bruge sine fødder, for at kunne udnytte, at man er stor og stærk. Her får Joe Benjamin i hvert fald lov til at bruge sine fødder. 36-7. Hey, Woody. Kofod. 3 point. Mads Rasmussen. Og det har han brug for. Han har brug for lidt vind i sejlene. Burton. 2 point. Man kan undre sig over, at de har været væk fra ham så længe. Hvor meget der kan blive scoret. Joe Benjamin flytter simpelthen ganske let Kasper Seitz lave ind. Matagrano til Mickey. Skal de op med 6? Det kommer de. Mickey Dennis med endnu en træer. Jonas Andersen. Burton tæt på at smide den væk. Eller stjæle den. Nej, vi får 2 point. Lidt unge danske spillere, som, som vi har brug for, også kommer i gang. Vincent. 2 point. 4 sekunder tilbage. En af de spillere, man i hvert fald også husker fra første halvleg, det er ham her, nummer 13, August Haas. Her rammer han en træer. Kampen mellem Næstved og Horsens svinger frem og tilbage. Næstved har lige været foran, men nu er det altså HIC, der er tilbage i front. 35-34. Joe Benjamin, 2 point. Men til gengæld måske også Haywood, den som kan få Aalborg tilbage, for vi ved jo med ham, han kan det her. Han kan det her, ikke? Han kan score point i store mængder på kort tid. Men jeg synes også, at Aalborg har femdoblet deres pointhøst i forhold til sidste år. 3 point. Niels Koch Andreasen assisterer Joey Haywood. Nu ser igen Aalborg, de bytter på alle skrininger rullet. Skinolespillet. Deres hjælpeforsvar her, Benjamin Tørnsen, kommer ikke ind. Haywood, 4 sekunder. Henter den selv og putter den i. Josef Jammer og Hillary Haley ramler sammen. Ham her. Hans takstok, den er ikke helt har svinget i så høj pendulfart, som den har gjort tidligere. Her rammer han første gang i dag. 6 rebounds og 2 assist. Men Haywood, han har brugt mange skud på at lave 16 point. Niels Koch bliver blokket. Esanola kommer over. Hillary Haley følger op. Men igen, Niels Koch, han dribler og dribler og dribler. Aflevering til Burton. 2 point. Niels Koch, her fik vi en assist. Burton foran, stjæler den, sender Haywood afsted. Og så scorer han 2. 65-80, forspringet på 15. Forsvaret. Og det skulle være 1-1 igen. 2 point til Joe Benjamin. Mickey Dennis 18, Joe Benjamin 15, Matagrano 19.
Ja, hvor vi får det tredje trepointscoring i dag til Niels Koch Andreasen. Fik en dobbelt-dobbelt, hans 10. rebound. Burton er, hvor Niels Koch Andreasen spacerer til kurven. Og 9 point kommer de under 10, så er der altså tro på det på en helt anden måde. Er det 2 point? Timeout, Sisu. God run, de har gang. Ej, det er tæt på at stjæle den. Vincent med en 3'er. Den her rammer han. Den anden var en rundskæv. Jeg synes, vi har talt meget om Burton, men jeg synes, sådan helt i det stille. Uden at gøre det sværere, end det er, så har han jo i virkeligheden vundet den her matchup. Og her gør han det igen. Der er altså en lang periode, hvor de defensivt bare overhovedet ikke leverer i den her kamp. Og det synes jeg, Sisu lukrerer på. Sisu spiller rigtig flot. Han spiller en lang periode af tredje periode og starten af fjerde med de helt unge spillere. 83-92 bliver resultatet.